er det den store Oscar-nomineringsfest. Og alle mand er parate og glæder sig til at gå op af den røde løber. Der er røde sommerkjoler, der er jakkesæt, der er det hele. Velkommen til Oscar-aften. Først og fremmest velkommen til Oscar-uddelingen her på AL 2011, og vi har vores to værter så klar. Og skal vi lige have en klar melding her fra aftenens show. Hvordan har I forberedt det først og fremmest? Men altså til sådan noget her, der er jo bare altid så meget at forberede, og det er jo først det sidste øjeblik, vi ligesom får det på plads. Det er rigtig, og spænding, man bygger den op, så i løbet af hele ugen, altså det har været stort, og det har været en langvarig proces. Vi er faktisk rigtig fuldstændig psyched op og klar til at køre det her. Men det er alle de mennesker, det er ikke bare os to. Hvad med hensyn til kvaliteten af produktionerne? Er det noget særligt? Kan I nævne noget? Kan I afslutte noget på nuværende tidspunkt, inden vi går i gang? Nej, vi vil jo helst ikke afsløre noget, men vi kan sige, at det har været meget, meget stort og faktisk meget vanskeligt arbejde at sidde og skulle lave voteringer og så videre. Jamen, det bliver ikke let det her, fordi der er virkelig høj kvalitet hele vejen rundt. Det må vi sige. Og vi er jo klar over, hvor stor byrden er. Altså, hvor meget ansvar vi bærer. Det er jo ikke bare små ting. Det betyder meget for mange, det her. Tak, og vi kan jo tydeligt mærke, at det er oser spænding her ude foran A-lejren i Ebeltoft. Tak til årets værter, de skal være klar med. Og her står vi jo med en af de nominerede grupper, kan man sige, som har en stor produktion. Og hvad er deres film hedder? Og hvad er plottet i filmen? Hvad handler den om? Den handler om en pige. Den handler om de her fest. En mobbekyser. Det er en helt ny genre inden for ungdomskomedier, kan man sige. Er det en komedie, eller er det en gyser, eller hvad er det? Det er simpelthen en gyser inden for genren. Hvordan har forberedelsesprocessen været? Hvad har I gjort jer tanker inden I starter med at lave film? Er det prøvet for egen krop, eller hvilke erfaring I har? Okay, spørg ikke mig. Vi er nødt til at gå videre til næste hold, men højt og held og lykke med det. Og her står vi jo klar med alle VIP-folkene, som er klar til årets AL-uddeling af Oscar, og de er på vej ind nu, kan jeg se, og de vinker os ind, og her har vi jo nogle VIP'er, ja, og det er jo berømtheder over hele vejen. Det er jo simpelthen berømtheder, og det er jo fantastiske folk her, der kommer, og vi har jo nogen her blandt andet. Må vi lige stille jer et spørgsmål? Ja. I kommer jo netop som VIP'er her til årets AL-uddeling. Og hvad er jeres forventninger til aftenen? Den bliver god. Den bliver rigtig god. Og hvad med herovre? Det samme. Det samme. Hvad glæder I mest til? I glæder jer mest til festen. Og det er jo netop det. Det er jo netop en opbygning af en fest. Og festlighed det hele tiden. Det er det handler om. Kan I have en rigtig god aften. Og velkommen til. Jeg gider ikke film. Jeg kan ikke lige stille det herovre. Vi har lige fanget nogen. Hvor har I købt jeres tøj her til aftenens galleshow? En kuffert. En kuffert. Og hvor ligger kuffert hen? Er det i Storgade eller under min seng? Ja, under seng. Og hvad glæder I jer mest til her i aften? Er det selve uddelingen? Er det en speciel genre, I glæder jer til? Eller er det maden? Er der mad? Der er mad, ja. Så, men I er et yndigt par, hvad man siger på det, og kan I have en rigtig god aften. Tak. Tak lige meget. Så tager jeg bare lige den anden hånd. Og vi har fået fat i to fantastiske piger her, og I har jo glædet jer rigtig meget til jer. Ja, det har jeg. Helt vildt. Og hvad glæder I simpelthen til? Det hele, det var fantastisk. Det bliver fantastisk af ordene herfra. Hvad med i forhold til tøj? Hvilken design har I brugt i år? Jeg har brugt Gucci, ikke? En gang til. Gucci. Gucci bliver brugt her. Og Chanel. Og vi kan se skoene, hvor er de herfra? Det er Vertex. Spice. Nej. Virkelig. Men det er Quick Extra, er det ikke sandt? Jo. Det var og strømmer lige rent. Berømthed har også fundet vej her i aften. Mads, velkommen til. Mads, du har jo midt i en produktion nu ved vi, og du har taget dig tid til at komme alligevel i aften. Ja. Det er jo helt fantastisk. Og hvad ser du mest frem til i aften, Mads? Maden. Maden er ordene herfra. Er det speciel ret, eller er det forret? Nu ved du meget om det selv. Du er også, udover at være en top professionel skuespiller, så er du også mesterkok. Udlært af Gordon Ramsay.
Ikke Gordon Ramsay, undskyld. Jamen altså, jeg ved ikke rigtigt, kaviar kunne godt være et godt på en livret herfra. Ja. Kaviar er ordene herfra, og kun det bedste til de bedste. Er det ikke sådan, vi siger? Jo, det er sådan. Kan du have en fantastisk aften? Ja, tak. Hej. Må jeg lige låne jer et øjeblik her? Ja. Her står vi jo med simpelthen to af de bedste folk inden for branchen. Jens og Jakob. Jeg har endnu ikke rigtig været med. Jo, det er ordene herfra. Jens, hvad med dig? Hej mor. Hej mor, og til jer har jeg bare at sige, go for it. Kan I have en rigtig god aften, drenge? De er på vej til at gå ind nu, og det oser simpelthen af spænding derindefra. Og hvis vi lige tager et kig herinde af, så kan vi jo komme nærmere og se, at nogle af de film, som jeg var med her, det er jo simpelthen toppen af toppen. Storm, 7 Oscar, bedste birolle, og hernede, Uden, der forsvandt, men kom igen. Og vi vender os lige om her, fordi nu har vi faktisk nogle af de største, der står her. Og I er jo netop ankommet med helikopter, for I kunne nå det. I kommer jo direkte fra Hollywood, er det ikke sandt? Og hvad er det, I har lavet derovre i Hollywood? Man får seerne, de kunne rigtig godt tænke sig at vide, hvad er det, I har lavet derovre i Hollywood? Det er simpelthen en statshemmelighed, hvad der er sket over i Hollywood. Og jeg ved godt, at det er svært at vide, hvad det er. Men vi glæder os til at se den i hvert fald til forpremieren. Og jeg har jo købt det. Kan I have en rigtig god aften, Pia? Og her har vi jo netop ham, der satte det hele i scene, som netop står klar her. Og det er jo simpelthen en fantastisk fornøjelse for Jens. Ja. Hvad er det, der sker i aften? Kan du lige skære det er noget helt unikt. Det er stort, det er enestående, det er aldrig set før. Det er en verdensbegivenhed. Ja. Vi har alle berømtheder, alle celebrities, både snitlige og normale, samlet et sted. Det bliver et kæmpe party. Og det var de afsluttede bemærkninger herfra. Lad os komme ind til festen og se, hvad der sker. Lad os gå. Det har været rigtig godt. Og jeg er klar til Oscar. Velkommen til.